Samlet overfladeareal. Først så måler vi den, og den er 8 cm på hver led. Så ganger vi 8 gange 8 for at finde overfladearealet af en af siderne. Og så ganger vi det med 6, fordi der er 6 sider på terningen. Og det giver 384 kvadratcentimeter. Ja, det gør. Rumfanget. Nu vil vi så finde rumfanget af trekanten. Jeg ved fra før, at den er 8 cm lang, bred og høj. Og så vi siger 8 gange 8 gange 8. Og det er altså 512 kubikcentimeter.